det er vores spidskompetence over alle. Lige præcis. Ja. Det er ligesom det, vi står for. Altså, ja. Bare kom og spørg, vi ved alt om stegepander og hvad det ellers skal være. Vi sliber også dine sløveknive. Lige nu 3 knive for 100 kroner, spar 50. Eller køb et VMF grydsæt til 799,95. Spar 2739. Er der andet, vi kan hjælpe med, så spørg og få svar hos Kopperkande.